please. Ja, men jeg skal have mit account, og jeg kommer hjem på ferien og overflytter alle mine ting over til den anden account. Tjak. Frederik, jeg er bandet i 8 dage. Ved det godt. Du kan bare lade være med at lade indtægt på. Hallo, Frederik, du bruger det sgu da selv, så stop med det der. Jeg har sgu ikke brugt det længere end en halv time. Nej, det er faktisk. Det tjener man bare, hvad hedder det? Altså, jeg brugte det faktisk kun en time. Det højeste, jeg har brugt en halv time. Hallo, alligevel, du kan stadig godt nå at blive bandet på en halv time, hvis der er nogen, der har waitet dig. Så er det optaget det i skolen, ikke? Jeg er bandet en måned cirka, fordi dagen efter skal jeg på ferie. Den dag jeg bliver unbandet, så dagen efter skal jeg på ferie. Men altså, hvad skete det lige for dagen i går? Ikke noget. Jeg skød jo bare overklokker. Og printerne. Ja, fordi han skød mig. Nej, jeg gjorde ej. Nej, han sagde, at han ikke kunne stole på mig, og så flykkede han mig, og så skød jeg gang. Jo, han gjorde. Jo, han gjorde faktisk. Men han flykkede faktisk ham. Så bagefter skudte Frederik printerne. Jeg glæder mig. Jeg er også lige glad, at jeg giver ham bare ikke gangprinter igen. Det er hans egen skyld. Jeg skal kede mig, mand. Nej, ja, det er godt. Wow, bandet til den 29. Fuck. Og Gavs Mod kommer den 24. Nej. Jo, den nye Gavs Mod. Ja, den Ja, den nye Gavs Mod 13 kommer den 24. 24. september. Der er gået over 3 uger siden du sagde det, den kom. Og den kom som en måned. Jamen, det kommer den 24. september. Og du unbandede den 28. august. 29. Jeg skal aldrig bruge det lorte Lifty Console mere, mand. Jeg tør godt bruge det. Jeg gider bare ikke bruge det over en halv time. Det er jo blør. Du kan sagtens bruge det. Så kan du sikkert stadig godt få band, hvis du bliver weighted eller bliver nakket. Niklas? Niklas? Er du med ind på 1-45? Jeg kan ikke engang spille på mit andet account. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke køre til koden. Hvad hedder den? Hvad er Det er navnet? lige... jeg